Han hoppede over mig selv. Vi vil lige gerne med at springe med Cecilies Jons hund. Tolife, og han er kommet på den der højde med Janus, hun viser slet alt andet, vi har filmet. Og du er ham der. Og nu skal vi springe lige igen. Han yder noget. Og jeg er så sult, jeg ved, det er sult. Gud, hvordan jeg har det. Jeg har ikke fået noget morgenmad. Jeg har ikke fået noget formel. Kom her. Ui, hvad? Yeah. Yeah. Nu skal Torlef have en lille pause. Du ved godt, du kan leve 4 dage uden at spise mad. Ja, men det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke spist. Alle kan leve 4 dage uden at spise mad. Jeg kan leve et kvart. Det er jeg har ikke spist i sådan 3-4 timer. Jeg det er koldt. Men det brønt, Torlef. Here to lie. Så har 13. Står lige foran springer mig bare. Det kunne jeg jo ikke vide, jo, hvad jeg skal finde, jo.